Jeg hedder Gurli Gris, og det her, det er min lille kælegris Gustav. Og det her, det er en grim gris. Og det her, det er en fed gris. Når du siger det politi, stik af. Hør her, små klambørn. Politiet er her. Man, det er sygt nok. Politiet er kommet, fordi der er en eller flere af jer, der dræber og spiser hinanden. Hvem er det? Jeg har spist for kun for. Er der andre? Også mig. Så I 2 små fuckhoveder. Nu skal I ikke spise flere af mine børn. Kan I have det godt i fængsel? Jeg skal sgu nok sørge for, de unge, de får livstid, ja. Det var godt. Prøv at se her. De har brugt de døde børns blod til at lave gelékage. Hvor det rumler i maven. Jeg elsker kage. Farvel, frøken Grim Gazelle. Herr politibetjent, nu ved jeg godt, at jeg har spist alle børnene, men må jeg ikke gerne høre lidt musik? Hvad tror du selv, din lille lort? Den gamle panda vil sgu gerne høre lidt hiphop, man. Tænd diskolysene, og så suser vi forbi de andre. Vi er en klub ligesom 50, så vi spørger med pande ligesom graffiti, ja. Politimand, der har været en ræv og en gris, der spiste min kone. Ja, det er de her 2 numsehøller. De er på vej i fængsel. Kald på politiet nu. Sig jeg er farlig, jeg brænder en Harley, for jeg giver igen for. Ring til politiet. Kom så, hop, tykke. Hej så, hvad sker der? Jeg er rotten Siggo. Og hvad? Der var en gris, der synes mine baller var saftige. Ja, det ser sgu spændende ud, mand. Ja, det er mig, der ville have spist den, men nu skal jeg i fængsel. Nu er jeg sidste tid i friheden. I skal i fængsel nu. Og min walkie-talkie ringer. Hvem er det, mand? Politimand, det er Gazellen. De har også spist parallelklassen. De har lavet dem alle sammen til kage. Er I klar til jeres livstid? Vi kommer ud af fængsel nu. Vi holder party i mine rapper, der flasker i mine rapper. Buser, mens jeg damer laver movie i mine rapper. Der er DJ i mine rapper.